Kære DTU'ere, jeg er endnu en gang rent undtagelsesvis taget et smut på DTU. Grunden til, at jeg er det i dag er, og står her i S-huset, er faktisk, at jeg har fået fornøjelsen af om et øjeblik at tale med den nye PF-formand, Andreas Balser Schou. Det har jeg glædet mig meget til, fordi vi har jo som bekendt et rigtig godt og konstruktivt samarbejde med PF. Hej Andreas. Hej Anders. Dejligt at møde dig her i S-huset, selvom der er noget stille i forhold til, hvad der plejer at være. Men det er i hvert fald dejligt at se et rigtigt menneske live. Andreas, jeg tænker nu er I jo så en ny bestyrelse, og det er jo altid et stort øjeblik, når man bliver det. Men der er jo noget særligt her i øjeblikket, for vi er alt, som S-huset også bevidner, så er det hele lukket ned. Så hvordan tænker I egentlig, at I skal virke som bestyrelse, og hvad er det egentlig, som man som almindelig studerende på DTU kan have gavn af PF i sådan en underlig og anderledes tid? Jamen, Anders, det er jeg rigtig glad for, at du spørger om, fordi at vores studenterforening den kører jo i stor grad rundt på samme måde, som den har gjort også før nedlukningen. Selvfølgelig, nu har vi bare taget de møder og udvalgsmøder, der normalt plejer at køre i fysiske rammer, og rykket dem over i et digitalt format. Alle de lokale studieråd for de respektive studieretninger og de forskellige udvalgsmøder, hvor vi diskuterer de lidt mere overordnede problematikker, vi som studerende nogle gange kan opleve her på DTU, de kører faktisk stadig i online format, og de studerende de mødes stadig i lige så stort omfang, som de har gjort før. Lidt mere konkret, så kan man jo sige, nu siger du S-huset her, det er lukket ned, men det er jo faktisk sådan, at vi også stadig afholder online begivenheder for alle de studerende, som de har mulighed for at deltage i hver fredag. Og hvis man er i tvivl om, hvordan man godt kunne tænke sig at ligesom komme ind på det og blive en del af det, så er man altid velkommen til at hive fat i os fra PF's bestyrelse. Og jeg kunne måske godt tænke mig at spørge dig, hvad ser du som den største udfordring, vi i løbet af det næste års tid skal løfte i fællesskab, både mellem PF og DTU? Jamen, jeg tror, at den største udfordring, vi skal kæmpe med, det er jo i virkeligheden at sørge for, at vi får alle mennesker tilbage igen i den udstrækning, vi kan. Og så at vi i øvrigt lærer at tage de ting med, som vi har fået ud af den her periode. Det er ikke alt sammen været dårligt. Vi har faktisk lært nogle nye tricks, vi har lært en masse digitalisering, og jeg tror, der er en masse erfaringer, som vi kan tage med ind, som kan berige det almindelige studieliv, som vi forhåbentlig kommer tilbage til meget snart igen. Det tror jeg, du er fuldstændig ret i, Anders. Der er mange ting, der er anderledes. En af de ting er selvfølgelig studiestarten, som har været meget anderledes. Folk har ikke kunne komme på samme måde. Og det kan godt få nogen til at synes, det er lidt hårdere, end det plejer at være. Hvad tænker du, at PF kan gøre? Hvad kan vi sammen gøre for at hjælpe alle de studerende, der er derude? For mig så er en af de ting, jeg synes, der er allerfedest ved at gå herude på DTU, det er den stærke følelse af fællesskab, vi har, både på tværs af årgangene, men også internt på de enkelte årgange, vi har. Og jeg tror, det bedste tip, jeg kan give til de nye studerende, det er at få rækket ud til deres medstuderende og sørge for at få etableret nogle gode studiegrupper. Sørge for at have nogle grupper af mennesker, man mødes med i løbet af hverdagen, som man har at vende de sjove ting med, de faglige ting med, så man rent faktisk får etableret nogle kontakter her på universitetet. Min opfordring til alle de nye studerende, det er, at de husker at gøre brug af deres vektorer, som er her for at sørge for, at de kommer godt i gang på studiet, og gøre brug af de ugenlige kagemøder, der bliver sat op til dem, som også bliver afholdt online her nu. Så er det jo også sådan, at vi jo allerede nu i den nye bestyrelse er begyndt at se på, hvad vi kan lave af velkommen tilbage arrangementer, når vi engang åbner op forhåbentlig her efter sommerferien. Så der også er noget at se frem til der. Ja, men det lyder rigtig godt, og så kan man jo så glæde sig over, at til den tid, der kan vi rigtig gå til kagerne, fordi de virtuelle kager har ikke fedet så meget, mens vi har været på nettet. Andreas, tusind tak for snakken. Det var rigtig hyggeligt at møde dig. Hvad hvis der sidder nogen derude, der tænker, hvordan får jeg lige fat i de rigtige, når jeg nu har en god idé, eller bare noget, jeg gerne vil af med? Jamen, som studerende er man selvfølgelig altid velkommen til at kontakte os, hvis man har noget på hjertet, hvad det stort eller småt, hvis man har lyst til at starte et nyt initiativ op, blandt andet, der kunne være med til at skabe noget bedre trivsel blandt nogle af de studerende, som måske sidder og har det lidt svært lige nu. Så kan man finde vores kontaktinformationer inde på vores hjemmeside pf.dk, så der skal man være mere end velkommen til at kontakte os. Det håber jeg, der er rigtig mange, der vil benytte sig af. Det håber jeg også.